Hej tøser. I dag skal Flamingo og Raxi snakke med Rasmus Paludan. Hvad vil du så gøre? Jeg driller. Hvem var der fyrt taber af? Jeg tror, det var Flamingo. Hvad? Men Rasmus, hvad synes du om, hvad synes du om Østerbro? De har i hvert fald ikke så mange problemer som Vesterbro. Jeg har jo selv boet på Østerbro i mange år. Jeg boede jo nede på hjørnet af Rysgade og Østerbrogade. Nå, hvordan? Hallo, Rasmus, hvad synes du om Rusland? Om hvad? Rusland. Rusland? Ja, Rusland. Ja. Altså, du mener landet Rusland? Ja, landet Rusland. Ja, jeg synes, det har mange problemer, og jeg synes ikke, at ledelsen er særlig sådan fredsorienteret i forhold til resten af verden. Hvad sker der? Hvad er det, vi skal? Vi skal jump vagter på Stacksify. Ja, det er godt sjovt. Kom ind og gør noget. Raxi, GOT, Raxi, hvorfor bliver du med at afspille lydklip med mig? Jamen, det er ikke mig. For alt, det er ikke mig. Det er Flamingo. Det er Flamingo, der gør det. Hva? Nej, det er faktisk mig. Godt, Flamingo. Jeg gør sgu ikke noget lige nu. Mener I? Nej, ikke lige nu. Altså, jeg er også en enkel løsning. Det er bare, vi banner jer begge to, jo. Hvad har jeg gjort? Lav ærlig perle, og så lander den lige meget ved. Altså, jeg supporter fuldt ud, Rasmus. Hvor er du? Hvad vil du så gøre, taber, æg? Hvad vil du gøre? Det er Rasmus. Er du homo? Jeg vil ikke have homo. Ses i næste video.